det er simpelthen et spørgsmål om, at eleverne får en bedre undervisning, og dermed lærer noget mere. Siden lov 409 trådte i kraft i august 2014, har der været stridigheder omkring lærernes arbejdstid. Med en ny arbejdstidsaftale mellem DLF og KL ser det nu ud til, at lærerne efter 7 år får forberedelsestiden tilbage. Danmarks Lærerforening og KL Kommunernes Landsforening har indgået en arbejdstidsaftale for første gang i 7 år siden lockouten, hvor alle lærere af KL blev lockoutet, og børnene skulle være hjemme. Som mange sikkert kan huske, i al den tid har vi ikke haft en arbejdstidsaftale, der har vi haft en lov, lov 409, som har reguleret vores arbejdstid. Så det er en stor dag for Danmarks Lærerforening, men det er, tror jeg, også derfor KL. Endelig bliver det almindeligt, nemlig overenskomstbord af lærernes arbejdstid. Jamen, man kan jo sige, at det, som man egentlig ville have folkeskolereformen til, at lave en varieret og spændende undervisning, det får man jo, når lærerne de har ordentlig tid, rimelig tid til at forberede deres undervisning. Hvis de ikke har det, så kan man ikke få det. Og det, at lærerne er forberedte, det gør, at de kan lave det mere spændende, mere varieret. Det gør, at eleverne de får mere ud af undervisningen. Så det er simpelthen et spørgsmål om, at eleverne får en bedre undervisning, og dermed lærer noget mere. Selvom arbejdstidsaftalen er et skridt i den retning, mange lærere og organisationer har efterspurgt de sidste 7 år, ser lærerne ifølge Per Breckling tiden an. Jeg tror, de er i øjeblikket lidt tøvende, fordi det er sådan en aftale, som sikrer en ramme omkring noget samarbejde, men den har ikke mange sådan tal på osv., som man egentlig plejer at have i en arbejdstidsaftale. Så de skal lige se det lidt an, men jeg tænker, at de generelt er rigtig glade for, at lov 409 er væk. Den er skrottet. Nu har vi en overenskomst omkring vores arbejdstid, ligesom vi har omkring vores løn, og det er de glade for. Vi har det jo lidt på samme måde. Altså, det er der ingen hemmelighed, at vi var glade for, at vi kunne få en aftale sammen med KL. Vi havde gerne set en skarpere, en bedre aftale. Det var ikke muligt på nuværende tidspunkt. Men nu har vi jo en aftale, som vi kan forbedre ved de næste overenskomstforhandlinger, og ved de næste, og ved de næste. Så det er den lange bane, man skal se det her på også. Den her centrale aftale, hvis den bliver vedtaget, så glæder jeg mig også til at tage kontakt til Fredericia Kommune, og så se, om vi ikke kan lave en lige lidt bedre lokal aftale, som ligger lige i toppen på den her aftale. Det kunne være rigtig godt at have. Jeg tænker, at hvis vi i Fredericia kan lave en rigtig god lokal aftale, så kan vi jo fortsætte med det, vi har gjort i de seneste år, nemlig at kunne rekruttere uddannede, dygtige lærere, også fra vores nabokommuner, sådan at vi ikke har lærere i Fredericia uden uddannelse. Og det er jo alt andet lige til gavn for børnene, og det er rigtig vigtigt. Det er til gavn for folkeskolen i Fredericia.